Hej og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lade min stil af Brainrot Base være i 1 minut. Helt åben base. Alle kan få lov til at stille. Inde i en public server. Så jeg står helt stille nu. Og nu starter jeg timeren nu. I kan selv høre, hvor den biber lidt. Men skal lige se, hvad jeg har her. Jeg har det her, en 6 mil og lidt rare, men det kan man ikke få med. Den der cranny, og der er også en materiale der, og den der guldguld. Jeg er nødt til at forsvare den, hvor er den? Okay, den er begyndt, den står stadig og tigger. Den står og beskytter den. Der er 21 sekunder tilbage. Der er to. Sådan, yes. Kom nu, jeg mistede ikke noget. I så mig godt gøre det. Det var sygt. Jeg mistede ikke noget. Men det er ikke unfair, så svært den jo. Det er jo nødt til.